I dag er vi med anden hovedforløb, både planter og svin og kvæg, til noget introduktion. Og det går sådan, som man nok kan se sådan efterhånden, ud på, at vi skal på kanotur. Og de er blevet blandet i kanoerne, i både husdyrfolk og plantefolk, så de kan lære hinanden lidt at kende på kryds og tværs. Hvad side roer du i, Thaj? Kan en landmand sejle? Det får vi at se. Vi ved det faktisk ikke, men de har fået redningsveste på, så vi satser på, at de er nogenlunde i sikkerhed. I resten af ugen så er de startet op på noget undervisning, og stille og roligt, inden det går rigtig løs i næste uge. Og så skal vi have noget OL i landbrug, hvor de skal lave nogle flere forskellige aktiviteter for at binde sig sammen med de andre studieretninger også. Så de møder EUX'erne og agrarøkonomerne osv., vores anden hovedforløber her i løbet af ugen. Ja. Skal du selv ud og sejle? Ja, det skal jeg. Jeg skal ud og sejle med forstanderen, så det bliver rigtig godt. Hej da, god tur.